Hvad så der YouTube Game of Craft sammen med Kasper? Jeg er MJG Jensen jo. Hej. Og det er Kasper.bossen. Yeah. Og jeg vil lave noget ved Redstone, så jeg går bare i gang. Jeg flyver lidt rundt. Jeg ved ikke helt hvad jeg laver. Men jeg har fået lavet en elevator en slags. Den Du fucker kan vise, bare... hvad du har lavet, morgen. Jamen, jeg har fucket lidt... Den fucker bare lidt op her i. Så se. Prøv lige... Så. Og den fucker ikke op, når man er i survival. Nej. Nu kan jeg bare ikke komme med ned. Hvad det var, jeg skulle levere ved at blive mast. Okay. Ja, jeg skal ikke gemme mod igen. Nej. Men det, ja, herovre er det min fætter, der har prøvet at bygge landet. Meget grimt noget, der har ingen overflydelse på vores kreativitetsetiske evner, men den får lov til at beholde det. Det er ikke sådan med, at jeg begynder at tage TNT og lige pludselig tager et redstone og sætter det oven på taget af huset. Det kunne jeg jo aldrig finde på, vel, Kasper? Nej. Ja. Ja. Ja, lige om lidt vi lige være op til video. 5 minutter. Ja. Hvorfor skal du prøve at komme ind? One. Hvem skriver du det til? Dig. Jeg skriver til at prøve at komme herhen. Altså med din Minecraft. Hvorfor det? Fordi jeg sagde jo, at jeg ikke kunne finde på det. Du skulle bare komme. Jeg kunne jo aldrig jeg kunne jo ikke finde på det, vel, Kasper? Hvad kunne du ikke finde på? Det der med at sætte TNT oven på taget, fordi det er så grimt, og det, når det ser sikkert en del kunder ud, når det er væk, og... Men, ja, det bliver beholdt. Det er lige over ved min elevator. Men i hvert fald der, det beholder vi. Vi beholder det her. Indtil videre. Jeg er lige ved at lave noget, morgen, men ellers. Nej, nu er det meningen, at du skal sige, hvad fanden laver du, Morten? Det kan jeg jo bare sige selv om. Du ved jo ikke, hvad jeg laver. Bare roligt. Det finder jeg ud af. Jeg finder ud af det. Så jeg starter den så ellers bare, eller hvad? Skal jeg bare starte den? Hvad for noget? Ja. Det er en tid. Det gør du bare, Morten. Så starter jeg bare til en tid. Det må du selv bestemme. Det var ikke lige det, der var meningen, men nu blev det åbenbart meningen. Ja. Sådan er. Så. Jeg fjerner lige alt det her fucking vand her. Nu har der et bassin oven på sit hus. Nu jeg fjerner alt vandet. Bagefter alt til en tid. Bagefter smider vi alt tændtædet væk. Så det her tændtædet væk. Nå. Men du vil lave sådan en piston der, ikke? En speciel en? Nej, ikke lige nu. Ikke lige nu, morgen. Men måske lidt senere. Nå, det troede jeg, du sagde, du ved. Så det ellers ja til. Jeg vil lige lave noget andet noget først, nemlig. Nå, du sagde ellers ja til, du vil lave det der. Nu har jeg lige lavet mig. Jeg har lige glædet mig, så gør du det der imod mig. Ja, morgen, det er du så vant til, så det behøver du slet ikke sige. Morgen elsker Minecraft. Jeg vil lige sige, at efter den her nye opdatering har der sikkert været problemer med nogle server, og måske er nogen, der har mistet deres skins. Men jeg kan jo sige, I skal bare finde ud af, hvordan I kan få den igen, fordi jeg har fået min igen ved at lave den. Så hvis det er en skins, jeg har fundet, så kan I sikkert bare. Hvis det er en skins, jeg har lavet, og I kan huske den har lavet, og jeg glemt at save den, så ja, så kan jeg ikke hjælpe.
Hvor der fuck det? Fuck dig, Morten. Ej Kasper, jeg går dig til game mode igen. Jeg skulle bare lige se, hvor lang tid Hey, det en af skeletterne er blevet fanget i en af vognene. Ja, giv lige at gøre mig til game mode. Kommer du ind? Ja, sådan der. Jeg dræber lige hurtigt skeletterne. Dø, skelet, dø! Nej, jeg kom til at ødelægge noget. Nej, undskyld. Tak, Morten. Det gjorde du helt med vilje. Nej. Og det ved dem, der ser på. Og det kan du også se, hvis du ser det. Kommer til at se afsnittet, så kan du også se, at det ikke var med vilje. Men du kan se, en af skeletterne er fanget i en af vognene. Imens slår jeg lige skeletterne ihjel. Så skal vi se, det siger øjeblikkelig helbredelse. Døj skelet, døj mission. Ja. Jeg skal lade være med at lyde som en eller anden mongol. Morten, vi siger lige tak for i dag. Ja, vi siger tak. Det her bliver nok til en kedelig en, men I fik da set Kasper dø. Men vi siger, vi laver stadig Minecraft videoer, vi vil stadig optage nogle videoer med nogen. Den her gang har vi taget en aldersbegrænsning på, og de skal højst cirka være 14 år. Hvorfor? Så 13. Ja, okay. Hvad sker der, Morten? Hvorfor er vognen der hele tiden? Har du gjort et eller andet? Nej, det var et skelet, der gik ind foran. Det skal være bedre forstå. Sådan der. Så jeg har lavet en lille tutormaskine her. Nu er den der repareret, er den ikke? Jo, indtil du ødelægger den igen, så er den, ja. Nå, sådan her. Ja. Ej, Morten, prøv at se her. Morten, lad være. Det gjorde ingenting. Jo, du gjorde. Ellers holder den jo bare op. Prøv at se her. Au. Prøv at se her, Morten. Prøv at gå ud. Prøv at se her. Prøv du ikke stikke pisten. Det der, det maser den jo ikke. Nej, jeg har kommet til at bruge det forkerte. Fuck det. Jeg tænkte til, at jeg ville have sat iron blocks, men det var sgu da ikke stikke pister. Den dag kan den sikkert stadig godt. Ja. Sådan der, nu er den død. Du har ikke brugt de rigtige pister. Det er lige det, jeg har stået og sagt, Morten. Ja, Kasper, tak af her. Nu disconnect. Adios! Vi ses! Fuck af med det, kom.